Nu giver Discovery Channel og Kingfish Dive and Travel dig og en ven chancen for at vinde en uges dykkerferie i Colloboration Shagra Village ved Rødehavet. Her får I mulighed for at udforske den fantastiske verden af vrag, hajer, koraller, fisk og delfiner. Rejsen arrangeres af Apollo, der er specialist i Egypten. Med en Gaude rejseforsikring er I sikret 100% tryghed på rejsen. Deltag i konkurrencen og læs meget mere på facebook.com/discovery.dk. Måske er det dig, der vinder en oplevelse for livet.